Hej og velkommen til endnu en Soundstore Excel produktvideo. I dag der tænker du måske, når du står og kigger på bordet lige nu, hvad er det egentlig, jeg har tænkt mig at vise frem, men det er fordi, den står lige her. Det er en lille single holder til vinylplader fra Studio 57, som kommer i det her meget neutrale, men super lækre sorte metaldesign. Og det er jo så simpelt, at du simpelthen bare stiller din yndlingsplade ned i, og på den måde, der fremviser du dine plader, en kan man sige, fremhævet plade, som du måske er ekstra glad for, eller måske den, som du lige har sat på din pladespiller, så folk ikke skal komme og spørge dig om, hvad er det for en plade, vi hører, eller at du kommer til at smide i tweet væk. Den er fra Studio 57, så du ved, at kvaliteten den er knivskarp.